Nicolai Krikhav, du deltager i H-Shop Pro Camp. Hvad mener du, du kan tilbyde deltagerne? Nå, jamen, jeg har jo sådan en daglig færden med spillere fra den absolute top. Forstået på den måde, at de har været igennem samme system i forhold til ungdomshåndbold, og er nu en fast del af landsholdet, nogle af dem, og nogle af dem har været i en lang periode. Så jeg har selvfølgelig forhåbentlig et eller andet bud på, hvad det er, de indeholder, de der mennesker. Hvorfor synes du, at man som deltager skal deltage i H-Shop Pro Camp? Det, der sådan er mit drive for at være her, det er jo i lige så høj grad, at det, jeg kan så, sådan der er tanken omkring det, det er, at det egentlig er et tilbud til alle niveauer. Forstået på den måde, at der er jo ikke et entydigt billede på, hvornår du skal være rigtig god ungdomsspiller for at kunne nå hele vejen som senior. Så jeg er rigtig glad for at være en del af et tilbud, hvor man åbner op for alle, og forhåbentlig kan inspirere mange unge mennesker til at nå det maksimale af deres potentiale.